Formålet med forsøget er at blande 2 forskellige mængder af temperaturer af vand til 37 grader. Det gøres ved at bruge denne formel for indre energitilvækst som er M gange C, som er den specifikke varmekapacitet, og M er massen, gange delta T, som er ændringen i temperatur. Hvis vi har 2 masser af vand, så har vi masse 1, som har temperaturen 1, og en anden masse af vand, masse 2, som har temperaturen T2, og så har vi den sammenblandede masse af vand, som har temperaturen T3, som så er fællestemperaturen. På grund af energibevarelsen i et isoleret system, vi bruger en termokande, så vil den indre energi i den første masse med vand plus den anden masse med vand, energitilvæksten, vil så være 0. Så derfor vil vi have, at masse 1 gange den specifikke varmekapacitet for vand gange fællestemperaturen minus temperatur 1 plus masse 2 gange den specifikke varmekapacitet for vand gange fællestemperaturen minus temperatur 2 skal give 0. Her har vi det kolde vand, som så har massen 1 og temperaturen 1, og det er cirka 15 grader Celsius. Så har vi det varme vand, som så er masse 2, temperatur 2, som har cirka 80 grader Celsius. Udtrykket omkring den indre energitilvækst og energibevarelsen kan nu omskrives. Vi har før, at masse 1 gange den specifikke varmekapacitet for vand gange temperatur 3, fællestemperaturen, minus temperatur 1, som så er temperaturen af det kolde vand, plus masse 2 gange den specifikke varmekapacitet for vand gange fællestemperaturen minus temperaturen for det varme vand er 0. Vi kan omskrive det til, at først at masse 2, som massen af det varme vand, er lig minus masse 1 gange temperatur 1 minus temperatur 3 over temperatur 2 minus temperatur 3. Og så hvis vi har massen af det kolde vand, altså masse 1, og så skal finde ud af, hvor meget vi skal bruge af det varme vand, eller vi kan bare finde forholdet mellem det kolde og det varme vand, så flytter vi masse 1 over på den anden side, altså dividerer ud. Så masse 2 divideret med masse 1 bliver lig temperatur 3 fællestemperaturen minus temperatur 1, som er temperaturen af det kolde vand, over temperatur 2, temperaturen af det varme vand, minus temperatur 3, fællestemperaturen. Hvis vi så tager vores resultater ind, så er vi forholdet mellem masse 2 og masse 1 være temperatur 3, 37 grader Celsius, minus temperatur 1, 15 grader Celsius, altså temperaturen af det kolde vand, over temperatur 2, som er 80 grader Celsius, minus de 37 grader Celsius. Og det vil være cirka 37 minus 15, 22, divideret med 80 minus 37, 43, og det er altså næsten en halv, cirka. Så der vil være et forhold, som hedder 1 til 2. Hvis vi skulle lave en liter vand, som var 37 grader, så skulle vi så bruge, at en tredjedel liter skulle komme fra det varme vand, og 2/3 skulle komme fra det kolde vand, fordi forholdet skal være 1 til 2. Men da vi ikke lige har måleredskaberne til at komme frem til en liter vand, så laver vi bare 300 gram i stedet for.
Det betyder altså, at hvis vi har cirka 200 gram af det kolde vand, så skal vi have cirka 100 gram af det varme vand. Og hvis det så blandes ned i det lukkede system, som her er termokanden, for at energien ikke bliver udvekslet med omgivelserne, så blander vi det sammen. Og så burde det cirka give 37 grader. Og det gør det cirka. Ud fra forsøget kan vi konkludere, at det er muligt at blande 2 forskellige masser af vand og temperaturer af vand til at have en fælles temperatur på 37 grader ved at bruge formlen for indre energitilvækst.